Hej sammen og velkommen til en en video på min kanal Og i dag, så tænker jeg sikkert nok Jamen, hvorfor står du med siden til? Det gør jeg fordi, der er simpelthen en and Der er simpelthen en and, der følger efter mig Og jeg har, jeg har, jeg har spurgt den nogle gange, og den, den ved ikke selv, hvorfor den gør det Den har ikke rigtig nogen anelse om, hvorfor den har nogen, eller den ikke har nogen ben Og den ved faktisk ikke engang selv, hvordan den kan gå Eller svømme på sand Men det er simpelthen fordi, at Ja, jeg kan lige sige velkommen til en endnu en episode af øh, TREASURE Simulator. Det er øh, mange måneder siden Ved I hvad, det, hvad, hvad spillet er? I ved nok godt hvad spillet er, for I har nok spillet det meget, meget Ja, og så er der bare mig der slet ikke har spillet det i en måned Og alligevel <coughs> Alligevel Ligger han på leaderboard nummer Han ligger nummer Ja det er selvfølgelig ærgerlig, jeg ikke, Jo 24, han ligger simpelthen nummer 24 Er det ikke sindssygt? Jeg ligger nummer 24 det er simpelthen, der er godt klaret. Og, der, og så, så ved man, jeg, at jeg ikke, når jeg ikke har spillet det her spil i en måned og man stadig ligger på top 50 i verden så ved man at man har spillet det meget kan man godt sige fordi man har ligesom opvaret alt det plus at nu er der kommet nye ting og det har der været i længe og jeg har jo ligesom kommet i rebirth eller lavet rebirth, men de gamle ting der var da der kun var den der guld guldski og sådan noget og nu er der kommet mange flere ting, så øh, ja jeg spillede det rimelig meget dengang, og ja okay, men i hvert fald så skal vi kigge på en ny opdating, der er kommet, nemlig de her små pets der, og der var en billig mennesker der skrev på min video Øhm, den der Titan Simulator video, som jeg kom ud i går øhm, At jeg skulle, eller den kom så ud i dag, når jeg optager den her ikke? Øhm, At jeg skulle lave en video, og ja, ja, bare hun, jeg laver et video, bare hun ja, ja, den kommer, oh, vent, du har en kat Du har en kat, Hva? eller dig, du har en hund, du har en doggo Hvad så, er det en doge, eller hvad den er Okay, men i hvert fald, så skal vi kigge på de her pets For der er nemlig kommet en ny pet her Og så kan man se her, ja, så står der plus 5 Added to two. så det vil sige, at vi får plus 5, lad os sige, vi har en eller anden ting, der giver 100, metaldetektoren, den giver 100, eller giver en 50, det kan jeg så ikke huske, men lad os sige, at vi har en eller anden ting, der giver 100, så kører vi den her, skal I så gætte, hvad det er, så er det nemlig 100, og 5, vi graver med, så er der den her 10, 15, 20, 30, 70, 120, 40, 60, 200, 200, 300, 400, 700, 1000, og så kan vi så tilbage. Ikke? Så 1.500 og Hosa, den har jeg vist allerede købt. Den købte jeg lige, bare lige for sjov. Så det vil sige, 1.500 får vi simpelthen oven i den her drill. Og jeg kan ikke huske, hvor meget drill giver. Øh, den giver øh, 1.000. Så det vil sige, at vi får 1.000 hver gang, vi gør sådan her, altså 1.000, 1.000, plus vi har den her, så det, vi får 2.500 hver eneste gang, vi graver ned. Er det ikke smart? Det er simpelthen smart. Men du har den også? Vi matcher i pet. Er, er, er det din fætter? Er det er i fætter? Kusiner? Er I øh, brødre? Er I tvillinger? De ligner tvillinger. De ligner meget hinanden. Nå. Øh, ja. Men i hvert fald. Så, øh, så er det simpelthen sådan. Og der er også kommet en anden ny ting. Der, der er kommet nogle backpacks. Men ved du hvad? Det er ligegyldigt. Der er simpelthen kommet. Ikke en nuke. En golden nuke. Er det ikke fedt? Det er simpelthen fedt. Den her. Den har 2000. Øh, den. Graver 2.000 bloks væk Den her graver 4.000 bloks væk Lad os lige equip den Og prøve at overveje det. Jeg har Hvor mange penge har jeg Jeg har 1.000 en, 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 en milliard. Jeg har 146 milliarder coins Så jeg har råd til alt 37 gange øhm, Og så har de faktisk også Alt sådan der depth Så man kan se Hvor langt nede man er Lige nu så er jeg en nede Så kan man se fx her Hvis man trykker tab Så kan man se Åh oh, ham der Han er 327 nede Og så kan man simpelthen Bare lige se alt muligt Fancy Så det er da bare fa Fancy Ja, ja. ja, men i hvert fald, givet vi kunne lave en eller anden teleport, ligesom i um, uh, Treasure Hunt Nej, ligesom, det er så det, vi spiller, så det er godt klaret. ja, uh, yeah, sådan. Det er godt, at han gør det der, fordi jeg, vi skal nemlig ned, for der er nemlig også kommet et nyt lag ned. Men, så hvad laver jeg så her? Hvad laver jeg så med, med den her Golden Nuke her? Se, det er lidt irriterende egentlig. Prøv at se, der var den her, um, ja, den her, uh, den der, som man kunne se alt, ikke? Eller man kunne have alt på sig, som jeg både kunne have Øh, drillen og Nuken helt i starten, altså way back, helt i starten, Så det den første uge spillet var ude eller sådan noget, så, øh, så kunne man se, så kunne man have alt her. Men det har de fjernet nu, så nu kunne du kun have en af, en af dem, og det er lidt irriterende. Det er faktisk meget irriterende, hvis jeg skal være ærlig. Så ja, det har de, det har de svært, desværre, desværre øh, ja, fjernet, fordi det ved jeg ikke, det var måske OP. Øh, men i hvert fald så er der også kommet et nyt lag hele vejen nede på, øh, jeg tror faktisk det er nede på 1000 Jeg var der nede her tidligere i dag Bare lige for at se Og jeg tror faktisk det var nede på lige præcis 1000 Eller måske sådan 900 eller, et eller andet Eller 1005 eller sådan noget Men det var faktisk altså, Jeg tror ikke der er kommet nogen nye kister Det er lidt mærkeligt Der er ikke kommet nogen nye kister Men der er kommet ny, et nyt lag øhm, Og sådan er det Sådan sker det nogle gange Og så er der også kommet pets øh, Og selvfølgelig den der golden nuke ting Og det er det eneste der er kommet Der er ikke rigtig kommet mere jeg havde troet, altså det gik 3-4 uger, før der kom en ny opdatering, og så kom der et nyt lag, og en Golden Nuke, og så nogle pets. Altså, det kan godt være, det er meget, men altså de der pets der. Det, du har en krav eller en ørn, eller hvad du har. Fedt nok. Jamen, øhm, jeg tænker egentlig bare, at vi skal lige ned på øhm, på lag 1000. Og nu går det jo meget hurtigt, fordi i stedet for, at vi får 1000, som den her giver hver gang. Så får vi simpelthen 2500, som den her giver hver gang. Og øhm, hvis vi lige skal tale lidt om fremtiden for, ja, ikke for kanalen, men fremtiden for den her serie. Så er det nok, at øh, der kommer nok en serie, en episode ud en gang om måneden. Og så tænker I nok, uh, hvorfor gør der kun det? Jamen det er fordi, at øh, der kommer kun en opdatering en gang om måneden. Og det ved jeg ikke, hvorfor ham der Henry Def, han, øh, han lige ikke gør. Eller han ikke, sådan han, jeg ved ikke hvorfor han kun kommer med en op Det er jo måske meget svært at lave en øh, sådan en hel, altså en helt ny opdatering så tit. Men jeg, for eksempel Woodcutting Simulator... Der kom nye opdateringer lidt oftere. For eksempel, jeg øh, hedder det der buker tror jeg også, der kommer lidt flere opdateringer. Jeg kommer i hvert fald bare ikke særlig mange opdateringer til det her spil. Og i forhold til, at det er så populært, som det er. Øh, så det er lidt mærkeligt på en måde. Er det mærkeligt på en måde, så er det også, det er fair nok. Men alligevel, så er der stadig virkelig mange mennesker, der spiller det. Men jeg føler ikke helt, at der er så meget mere, jeg kan gøre. Selvfølgelig kan jeg altid begynde igen og try hard, men ellers tak, siger jeg bare, det fordi det har, jeg, det har jeg haft min debut med, og det var da ikke rart. Det var faktisk ikke særlig rart, og så havde man ikke rigtig noget liv, og nu føler jeg lidt mere, at jeg har et liv, og det er faktisk rigtig rart. Så måske, jeg ved ikke, I kan sikkert ikke se det på videoerne, at jeg er mere glad, fordi altså, det var ikke fordi, jeg var totalt bare nedtrykt og alt muligt, bare fordi jeg gik, jeg skal være try hard og i treasure simulator, nu er jeg bare sur. Det er ikke sådan, men i hvert fald så... Nu er det meget mere fedt, sådan lige at jeg skal optage, optage en anden video, fordi legit før at jeg op, før, øh, da jeg tryhardede det her spil, der var jeg faktisk sådan lidt paranoid, eller sådan lidt sådan, oh shit, lige nu sidder jeg, for, og, det, og det kan godt være at det lyder meget mærkeligt for nogen af jer, men jeg sad faktisk sådan, oh shit, lige nu så sidder jeg faktisk ikke og optager, øh, eller sidder jeg ikke og øh, graver i Treasure Simulator, det kan være der er folk der overhælder mig, det var legit sådan det var men altså, da det var, at jeg skulle optage en anden video inden for Roblox, fordi så kunne, man kan jo ikke, jeg kan jo ikke spille Roblox, jeg kan jo ikke spille to forskellige spil Roblox på samme tid, så derfor så var jeg sådan, oh my god, jeg skulle hurtigt optage den her video færdig, så jeg kom ind og spille Tracer Simulator og kom videre i det, og det er bare ikke rart, altså det er virkelig ikke rart at have det på den måde, øhm, så jeg vil bare gerne være mere fri, og det er jeg også nu, og jeg vil aldrig tilbage til det her, og så så jeg en faktisk, der skrev på min video, det sådan, jeg skrev, øh, at jeg ikke ville det, spille det mere, eller ikke ville, ja, faktisk overhovedet ikke spille det mere, og være på leaderboard, og så var der en der skrev sådan, dislike, fordi du ikke vil try hard mere, og sådan noget, og så, jeg havde siddet, jeg havde så øst tid og forklaret mig, det samme som jeg gør nu, jeg har siddet og forklaret, at hvis I, så, hvis I har set de videoer, så havde jeg siddet og forklaret, jamen, jeg vil simpelthen ikke mere, fordi at, ja, det tager alt for meget min tid, og så var der bare en, der kom, jeg ja, dislike, og din video, on top, og alt muligt, og tænker bare, altså, du, har du nogen anelse om, har du overhovedet nogen anelse om, hvor, lang tid det tager. Det tror jeg ikke, du har. Jeg tror bare, du tror, jeg er sådan en maskine, der bare skal lave videoer, og det er mit liv. Altså, jeg er ikke født til at lave videoer, og hvis jeg ikke try harder, for, at du kan sidde og se på en person, der ligger på førstepladsen, så vil du åndsop. Prøv her. så synes jeg ikke, at du skal være på den her kanal. Så synes jeg, du skal gå ind på en eller anden kanal. Jeg går også i skole, og jeg har også en familie og et liv. Okay? Det var bare lige shout-out til dig, eller det var så alt andet et shout-out, men det var i hvert fald et øh, shout fordi jeg råbte, eller det gør jeg ikke, men ja. jeg tror, jeg forstår, hvad jeg mener. I hvert fald så klipper jeg bare til, at vi kommer ned til det nye lag, der er kommet. De kalder det Earth, Earthen Layer, eller Earthen et eller andet, et eller andet med jord. Så, men det er, jo selvfølgelig, det er jo selvfølgelig det, der er i alle. Altså, der er jo jord overalt, så Selvfølgelig, er der, selvfølgelig graver vi på et tidspunkt ned til jord Og det er lidt mærkeligt Jeg har kun været ved sand Jeg tror faktisk at hvis du tager ud til Sahara Og så du graver langt nok ned Så på et tidspunkt så kommer der jo jord Altså Eller ler og alt det der Altså der kommer de der, de der normale lag Der er sådan hvis man Kodder jorden i Sådan halvdelen af jorden over Så man kan se sådan ind i midten Så kommer der jo sådan ler Jord og andre ting der er der og alt det der Og det, det, sådan her, det er sådan er det jo også i Sahara Det er jo ikke fordi at i Sahara der er der bare sand ned til jordens kerne Sådan er det jo ikke Så der kommer jo også jord på et tidspunkt øhm, Og det tror jeg vi ville have kommet lidt før øh, rød sand og blåt sand og alle andre ting Men ja sådan er det bare Jeg kommer i hvert fald tilbage igen Nu har jeg talt en hel del Og som I kan se faktisk Prøv at se Så kan I se den går fra 5.000 til 2.500 som I kan se der Og det er jo fordi at ja jeg får 2.500 det, det er simpelthen godt, det er simpelthen godt, Spriteplan, hvordan kunne du, det er simpelthen, det er simpelthen rigtig godt sagt, altså, de vise ord, dem vil jeg tage med mig resten af mit liv. <laughs> Nå, i hvert fald, så kommer jeg tilbage igen lige om lidt. Så er vi simpelthen ved at være der, og øh, vi har åbenbart fået en party hernede, der har der været, altså, der var også nogle flere folk lige før, men de ville gået op, øh, men vi har da bare fundet en total party hernede. Det er da mig ikke, nej, nu der ikke, nu er der kun en tilbage. Du må ikke forlade mig, jeg er ret alene hernede under jorden. Nå, men i hvert fald, tror jeg det er cirka 1000, det, jeg holdt ikke rigtig øje, øh, da det var jeg kom ned. Det var sådan på 1000 og tror jeg 15 eller sådan noget, der gik jeg lige, der, der så jeg lige over på skærmen, hvor, ja, jeg, hvor jeg spillede spillet, øh, Fordi her der kan jeg jo, jeg holder ikke på noget lige nu, så det er jo, det er jo rimelig fedt, øh, at, at de bare gør det i forhold til mining simulator, hvor... Uh, by the way, der er også kommet en ny opdatering på det, der kommer en video i morgen med det Yes, um, men der kan du ikke sådan, der bliver du nødt til at være der hele tiden Det skal du så ikke her uh, Så det er fedt nok, men 999 og 1000, okay det er der, 1001 er det så uh, Så so det er simpelthen en ny en, og hvor mange Kan man se, hvor mange, uh, det kan jeg så ikke lige se her Men kan uh, 20.000, okay 20.000 um, er der under her, eller der er der Sand er der i her Og der står, jeg så det lige, der stod Earthen Zone hedder det Altså, det er sådan jord, earthen zone, så, eller sådan det indre jord, ikke? Um, og ja, det vil bare det vil bare grønt, og så hvad, hvad bliver det næste? Hvad har vi haft? Vi har haft det normale sandfarve, ikke? Så har vi haft brun sand, så har vi haft grå sand, rød sand, blå sand, og nu kommer grøn sand. Hvad bliver det næste? Pink sand? Hvad? Gennemsigtig hvid sand? Det har vi ikke haft. Det har vi simpelthen ikke haft. Ja, det, det bliver det næste, det ved jeg ikke helt Men øh, i hvert fald, det er simpelthen bare helt, helt opdatering. Nu har jeg allerede vist hele opdateringen for jer Petsene og Og øh, den nye zone Og øh, Der er også kommet backpacks, nu kan vi lige gå op, for nu behøver vi ikke være der mere øh, Men der er også kommet nye backpacks Men det, det kan være, at nogen af jer ikke er ligeglade med det Så det kan jeg godt lige vise, men det er jeg jo selvfølgelig Lidt ligeglade med, men der er i hvert fald Ja, det ved jeg så ikke, der er kommet den der, tror er den ikke ny Hvad er det for en? Det er Giant Magical Fanny Backpack, eller bare pack Og humongous canis, canister. Yes, og så er der en Magical Fanny Pack. Og den, den tror jeg hele tiden har været Det, det var, tror, jeg, tror, jeg, faktisk var den bedste øh, før. Og så er der kommet to nye, måske de her to. Det kan også være, at jeg er totalt forkert på den, men ved du hvad, det er okay. Øhm, så ja, jeg ved ikke engang, om der faktisk er så meget mere. Jeg vil egentlig gerne på et tidspunkt, finder man aldrig, der står bare, du not touch, finder man aldrig ud af, hvad der er inde i den her, kommer man aldrig til det, og kan vi på en måde, kan vi på en eller anden måde, vi kan aldrig komme derud, vi kan kun sådan æh. vi kan ikke gå op i de der Join a friend. Nej jeg skal sgu ikke join nogen friends Men hvad er det der egentlig Jeg har ikke engang set Hvad er det for et dyr Kan okay, jeg øh, Hallo Det er en unicorn Bare uden hornet En flyvende unicorn Hvad har den på Den er sådan en det øh, Den er sådan en Mærkelig ting Ja det tror jeg ikke Den er den der øhm, Men okay Det er sådan en unicorn Flyvende hest Flyvende unicorn Bare uden hornet Okay, vi kan jeg lige tage et kig på alle de her. Jeg spolede bare hurtigt forbi dem. Der er simpelthen også en... Okay, det er unicorn. Nå, det er Pegasus. Nå. Har den ikke sådan der otte ben eller sådan noget? Eller er det bare at fejl? Det kan godt være. Okay, så er der unicorn her. Og så er der Phoenix eller Phoenix. Øhm... Og så er der bare en hest. Eller pony er det så. Og så er der simpelthen en drage. Hvordan kan Drage, give mindre end en pony, det forstår jeg ikke. så er der drage, så er der polarabere, så er der simpelthen en isbjørn. Så er der doge, der er chat med den meme king doge der. Og så er der RC tank, yes. Og så er der en rød panda, eller en, hvad hedder de der, de hedder også de der stinkdyr, eller hvad det er. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Så er der simpelthen en normal panda. Så er der en robot, så er der en sloth, hvad hedder de der dogndyr, tror jeg det er. Og så er der robothund, og en eagle, en, en ørn, og så er der en krokodil og en øh, moe, tror jeg det er, og en pingvin, en alpakker, øh, alpaka, det ved jeg ikke, hvad det er, det, er lidt et lamaæsel, det ved jeg ikke, hvad det ligner, det ved jeg virkelig ikke, hvad det er, øh, så er der simpelthen bare en lot ligesom i Minecraft, sådan en øh, tier, tier ting, panda, og, og andet kattefamilie noget, en normal kat, en hedgehog, når det de der søde små ting, så er der simpelthen en squid, en blæksprutte, en og så er der dog, det er simpelthen den aller dårligste. det er bare dog Yes, men øh, det tror jeg faktisk, jeg ved ikke, der er ikke rigtig så meget mere at fortælle Fordi det er simpelthen den 3-4 ugers lange ventetid der har været Så er simpelthen bare kommet det her Og øh, ikke for at spoile noget, men øh, Mining Simulator i morgen er der også kommet en opdatering til Og øh, <tryk> ja, for det første kom der en opdatering to gange i Mining Simulator Hvor Trash Simulator kun er kommet med en og for det andet, så er den mining-simulator-opdatering, den er tre gange større, end den her opdatering var. Og spillet er syv gange mindre, end Tracer on simulator Jeg forstår det ikke lidt, vel? Så det er nok ikke fordi, at ham der, Henry Def, han... Han... Eller det kan jeg jo godt finde ud af, at han ikke kan finde ud af det, måske, til at programmere, eller hvad det er, det og sådan noget. Det kan jeg nemlig selvfølgelig ikke finde ud af. Men jeg være, at han ikke har tid, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, det... Er, Ja, det er ikke fordi man ikke kan. Det er bare fordi, at måske han ikke kan. Ja. I hvert fald så tror jeg bare, at det var alt for den her video. Jeg håber simpelthen, at I nød den. Hvis I gjorde, må I da meget gerne smide et like like'en og subscribe'en. Yes. Og så er der ikke andet at sige, at vi ses til næste video. hej. hej.